Jeg er ikke lige det der. Godmorgen, jeg spiser mad. Hej. Hej, Hvad hedder du? jeg hedder Chris. Hvem er du? Ved du ikke, hvem jeg er? Næh. Jeg er da Emil fra Lønneberg. Jeg vidste det. Hvor ligger Lønneberg henne? Det ligger deroppe. I Kansholm, der er det Sverige. Det er godt nok langt væk. Ja. Hvad er det, du spiser? Det er verdens bedste mad. Er det godt? Det gør det i hvert fald. Emil! Er nogen, der har set ham? Hvor er løbet hen? Smagte det godt? Det gjorde det. Nu ved jeg, hvordan en kebab den smager. Nej, men ven, det her det er ikke kebab. Du har smagt verdens, eller Sveriges bedste kødboller og kartoffelmos. Det var ærgerligt. Det smagte sørme godt. Vi er stået og finde en rigtig kebab. Så må du have god tur. Tak for det. Hej hej.